Hej alle sammen, Mathis Mørum her, og jeg er her med den nye karriere mode. Jeg ved godt, den sidste ikke gik helt så godt. Hvis jeg skal være ærlig, blev jeg meget hurtigt træt af den. Jeg gad ikke rigtig spille så lang tid på den, fordi jeg også fokuserer på Ultimate Team. Og ja, jeg ved godt, der ikke har været en RTG ude i lang tid, og ja, jeg lover, der nok skal komme en. Men det nye hold, vi skulle lave fra afstemningen af, det blev, du ved, et nyt hold. Og holdet, jeg har bestemt mig for at lave, er selvfølgelig mit eget yndlingshold, Manchester City. Bang. Yep. Jeg bruger selvfølgelig mit rigtige navn. Yep. Med fire eller. Så er vi klar. Undtagen lige det, at jeg ikke er fra England. Mathias Emil Kokkehjelm, jeg skulle lige være sikker på, at det var rigtig stav. Sådan. Jeg tænker, vi spiller på begynder. Ej, bare for sjov, bare for sjov. Jeg tænker ikke, vi spiller legendarisk. Men jeg tænker noget lignende noget verdensklasse. Brug pund. Downloader bare seneste tropper. Europæisk fodbold, fair nok. Jeg tænker ikke, vi bruger de her, fordi så er Sunderland med. Og prøv at se min gruppe i Champions League. Jeg har kun nogensinde hørt om Crotone der. Så tænker vi... laver den her. Real Madrid, Young Boys og FCK. Burde jeg forhåbentlig kunne... forhåbentlig burde jeg kunne komme ud bare som nummer 2 i den. Og som jeg sagde, vil vi kunne lave nogle store handler her. Ej, jeg glæder mig allerede. Mit mål er bare at få mere end 3 episoder på den her. Ja. Yeah. Total klubtræner. Bla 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 bla, hvad din klubs bestyrelse vurderer er vigtigst. Punktum. Ja. Endnu en nyhed. Bla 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 bla. Ej, bare for sjov. Bla bla, og at han kan bibringe klubben noget tiltrængt stabilitet. Punktum. Bla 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 bla. Lød det fra Manchester City træner. Det er lidt irriterende, at Manchester City signer Gündogan. Altså ikke i virkeligheden. Gündogan, du er en G. Men så noget som, at de vinder slaget om Nolito og Gündogan, fordi... jeg tror kun, Gündogan kan blive 87 rated. Og jeg havde noget lidt andet i tankerne. Og sådan en som Nolito, jeg kan jo ikke bruge ham til en skid. Jeg har jo bare lyst til at sælge ham med det samme igen. Men det kan jeg ikke. Okay. YouTube Manager. Yeah. Færdig. Den med flest penge selvfølgelig. You know we want them cash money. Bare vi ikke kommer i gruppen med både Atletico og Barca. Yep, selvfølgelig. Okay. Trøjsal, oh Christ. Vigtig information. Vinduet er åbent. Glad for at have mig ombord. Første rapporter kom, jeg plejer aldrig at kigge på dem. Og den her fyrs navn er Toby Green. Det er fandme dejligt. Okay, lad os se deres målsætninger. Lad en ungdomsspiller rykke op på seniorholdet i samme sæson, som de blev fundet. Spil med dem i 5 kampe, enten i startopstillingen som, eller som udskifter. Opnå en indtjening på trøjesalg på 170 millioner inden for én sæson. På
tre sæsoner skal jeg have 323 millioner pund. Lækkert. Kom i finalen i Champions League. Nemt, altså. Easy. Ej, jeg tror virkelig ikke, jeg kan det her. Det tror jeg ikke. Jeg vil gøre mit bedste, men jeg tror ikke, jeg kan. Vind ligaen og vind FA Cup. Ah. Ingen udfordring, mate. Men det var egentlig faktisk... Jeg kan lige hurtigt kigge på troppen. Se, hvad vi har at gøre. Bliver solgt, bliver solgt, bliver solgt, bliver solgt, bliver solgt, bliver solgt, bliver... Solgt, bliver solgt, bliver solgt. Bliver solgt, bliver solgt. Sol, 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 sol. Ej, hvad taler jeg om? Han får lov at blive. Ej, jeg sælger selvfølgelig ikke Gabriel Jesus og sådan noget. Men jeg kan sige så meget, jeg har i hvert fald ikke planlagt, at det her det skal være det hold, som skal vinde mig ligaen og få mig i Champions League-finalen. Så... Det må I finde ud af næste gang, hvad jeg gør med holdet. Vi ses næste gang. Hej hej.